Velkommen til min YouTube-kanal. Min navn er Igor Stuknal. Her har vi Arriva-toget. Det var Arriva-toget 10-16. Husk at give denne video et dobbelt like, og mit navn var Dag Egers Tognal. Vi ses i næste video. Jeg er fra Aarhus Banegård, året 2019. Og du er altid velkommen at trykke på abonnerknappen og tryk på abonnerknappen og tryk på klokken, så du altid kan få en besked, da jeg udgiver en ny video. Men ellers så ses vi bare i næste video her fra Aarhus Banegård, året 2019. Mit navn er Daniel Hegerstrøm. Vi ses i næste video. Og husk at smide video et dobbelt like. Jeg får Aarhus Banegård året 2019. Og den er også 2019.